Fandens oldemor her, det er fandeme mig. Jeg har rejst, jeg har fløjet en helvedes vej, og nu ser jeg, I sidder dernede og er svedt. Det er fordi I kun sidder og tænker på et cigaretter, whisky og løgnepiger. Jeg ved godt, hvad der lurer i jeres fantasier. Det der kras og klør på en pige, der vil. Det har fanden skabt, men hvor her og hjælp til. Ja! Kan I huske den aften, da Adam gik om og fandt paradis underligt fjollet og tom? Men så han det figenblad Eva havde fået, og så slog det ham pludselig, han mangler sgu noget.